nu skal vi bage pirokker. Ah, Halloween-pirokker. Ja, det er rigtigt. Vi skal lave Halloween-pirokker. Og det er en god idé, hvis du vil have et rigtigt måltid på det der Halloween-bord, så det hele ikke kun er snack. Du skal lave noget dej, og det her det er en ret simpel dej, men altså, du kan jo også købe den færdig, hvis det er. Men ellers er den hurtig at lave. Og så skal vi have lavet noget fyld til at komme ind i. Og det fyld, det består af hakket kyllingekød, af hvidløg, af løg, og så skal der nogle grøntsager i. Vi har valgt græskarmen faktisk, så kan du vælge lige præcis den slags grøntsager, du helst vil have. Så skal der tomatpuré og noget taco-krydderi. Åh, oh, mega god. Så er vi klar til at samle dem. Lige et lille tip, det er, at det kan godt være en god idé at bruge en voksen hånd, fordi ellers så kommer der næsten ikke noget kødfyld i. Perfekt, Frida. Så fik du skåret to hænder. Ja. Men altså, hvis man nu synes, det er lidt svært at skære de her hænder ud, men faktisk også skære ansigter, der tager du bare sådan en rund skål. Så. Så det eneste er, at man skal lige have fingrene til at flugte nogenlunde. Man kan lige trække lidt i dejen, hvis det er. Perfekt. Super godt, Frida. Så skal de faktisk hæve, ja. Og så skal de bages i ovnen.